Konflikten. Kan det ikke bare forsvinde? Vores land blev taget 1947, hvor vi regnede med, at det blev større. Men i Bibelen der står, at det er vores land. Og 1967 tog vi det igen. Hvad med vores familie? Hvad med vores land? I sætte jer hver en mand. Men der var holocaust under 2. verdenskrig. Det eneste vi ville var at være fri. FN gav jer 56%. Hvad med os? Nu er vi klemt. Det er ikke vores skyld, at USA er med os. Det eneste løsning er at slås. Men det er jo svært, når USA har forbudt os våben. Det eneste vi har er Fatah og Hamas gruppen. Hamas laver ikke andet end ulykker og terror. Lever bomber, attentater mod magthaver. Kan det ikke bare forsvinde? Konflikten. Vi kan ikke bare være blinde. Konflikten. Fredsaftaler bliver brudt. Konflikten. Vi kaster